It is with a great pleasure that I stand here today and offer you a warm welcome to Odder and to an exciting beginning of the European Capital of Culture in 2017. Sometimes you have to learn a new language. So this project is about artists meeting the public, and in this meeting there could happen something new and hopefully very interesting. Jeg vil berätta lite om... Jeg synes også, det var dejligt, da jeg blev født og vokset op i den. Og så tog han afsted med alle børnenes bedste forhåbninger. Do you know this one also? You know this? Med den udvikling, der har været i samfundet, der har man jo... Jeg har selv været med i det ræs. Altså jeg tror, jeg var et lidt mærkeligt barn på den måde, at jeg elskede mørket. I have something ask about the light you see in the pictures, the divine light. Jeg husker tydeligt den 9. april. Vi vågnede ved spektakel fra alle de sorte flyvemaskiner, der fløj lavt hen over husene. Lige pludselig, dengang man begyndte med gylde, og det blev ledt ud i fjorden, der døde al ålegræs og alt liv. Jorden har vi til låns, og vi skal passe utroligt godt på den. Og jeg kan ikke forstå, at vi behøver at have så meget krig og ufred, som vi har. And we are very worried about who stay in Syria. And he thank you very much. At gå i de der granplantager og skove, og hvis der var stjerneklart eller måneklart, så var det fuldstændig fantastisk stemning. Og så det der bål. Altså det er sådan et eller andet med, at det kunne også være skønt at komme hjem til lyset, altså til sit hus igen. Making a performance about breaking free, getting through the surface, finding yourself again, finding the play.